Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag skal jeg lave en nytårsvideo, og det er fordi at i dag er det nytårsaften, så det betyder at vi snart går ind i 2020, så derfor tænkte jeg at jeg vil lave en video i dag. Og jeg kommer til at lave sådan en jeg har lavet en gang før, hvor at jeg klipper sådan nogle balloner her op, og så sådan springer det sådan ret meget ud over det hele. Og ja, så skal jeg egentlig bare prøve at lave en slim med alle de her slimingredienser, som jeg har puttet i de her balloner. Den her gang har jeg ikke skrevet på, hvad det er, så jeg sådan, jeg ved godt sådan nogenlunde, hvad der er, fordi man kan se igennem sådan okay mange af dem. Men ja, jeg synes bare, det er lidt sjovere, når man ikke er 100% sikker på, hvad der er i. Og ja, så har jeg egentlig bare pyntet lidt op, for at det bliver lidt mere nytårsagtigt. Og ja, alt det, jeg skal i min slim, det har jeg egentlig bare her. Undtagen activator, det har jeg tænkt mig at putte i sådan separat, fordi at jeg gider ikke at have det i ballongerne, fordi at hvis jeg putter det i ballongerne, så ved man ikke, hvor meget man skal i, og så kan den blive, det kan være, at den ikke får nok activator, eller det kan være, at den får for meget, så det tænkte jeg ville være bedst, hvis jeg gjorde det sådan for sig selv. Så jeg tænkte i hvert fald bare, at det her kunne være mega, mega sjovt, så lad os egentlig bare komme i gang. Så jeg tænker egentlig bare, at vi starter med den første, og hvad for en er det nu, der er lim? Fordi at jeg tænker, at jeg gerne vil have lim som den første. Hvad er der i den her? Nå. Okay, jeg tror, det her det er limen. Så lad os få den i. Okay, så jeg tænker, jeg vil prøve at klippe et lille hul her for neden, og så sådan squeeze det ud. Og som I kan se, altså, så er det clear lim. Sidste gang lavede jeg det med hvid lim. Og det er også så ret sjovt ved det her, det er, at I ved jo overhovedet ikke, hvad der er i. Så det er altså clear lim, vi laver den her gang. Hold op. Ew, jeg fik det på mig. Så nu har vi fået gennemsigtig lim i skålen, så lad os gå videre til næste ting. Så det næste, vi skal have, det er farve. Og jeg tænker bare, at jeg har tænkt mig sådan at prøve at tage dem i den rækkefølge, jeg gerne vil have. Men jeg sådan gætter mig, sådan, fordi jeg er ikke helt sikker på, hvad der er i dem. Hmm, måske det er den her. I hvert fald ikke den der. Den her? Nej. Hvad er det her? Den siger ikke engang nogen lyd. Nå, det her, det er shampoo. Så lad os tage den i stedet for farve. Så tænker jeg, jeg tror det er den her. Så den tager vi bagefter. Så lad os prøve at se, om jeg havde ret, fordi jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg er så bange for den her. Okay, det er shampoo. Så den næste jeg tager, jeg tror også jeg tager den her, for jeg tror godt jeg ved hvad det her er, så lad os tage den. Okay, jeg ved overhovedet ikke hvordan det kommer til at gå, når jeg klipper den her op, men lad os prøve. Jeg virkelig, der kom en stjerne på, men jeg har lidt som om det her kommer til at sige pff, ud over det hele. Okay, lad os prøve. Er det overhovedet det? Den blev bare lille. Hvad er det? Det er det. Okay. Det er pulver. Som I kan se, er det guld, fordi jeg tænkte bare, at guld det vil passe perfekt til nytårslim. Så det er altså sådan noget her guldpulver. Wow, det er flot. Åh, det gør slim helt guld. Den er jo blevet mega flot. Jeg tror aldrig rigtigt, jeg har prøvet at sådan, lave noget med dem her. Jeg plejer at tage det i hvid lim, og så bliver det overhovedet ikke så flot her. Når man putter det i clear, så bliver sådan noget her pulver vildt flot. Så nu tænker jeg faktisk, at vi skal have den aktiveret, og så bagefter så skal vi så have noget pynt på. Og jeg bruger egentlig bare natron og kontaktlinsevæske. Så nu er slimen perfekt. Jeg synes, den er blevet virkelig, virkelig god, og den er så flot. Prøv lige at se, hvor mega guld og glimtrende den er. Så lad os egentlig bare gå videre til det næste. Okay. Så er det så bare lige, hvad vi skal tage. Jeg tror måske, jeg vil tage noget af det her glimmer. Det sådan, kunne være ret nice. Jeg synes, glimmer, det skal der seriøst være i en nytårsslim. Så lad os få noget af det her glimmer i. Jeg er så bange for, at det springer ud over det hele.
Okay, den lavede bare sådan en. Okay, wow, prøv lige at se. Alt det her glimmer. Det er mega nytårsagtigt og vildt flot. Så det her, det er slim indtil videre. Jeg synes, den er blevet virkelig, virkelig flot. Og lad os gå videre til næste ting. Så det næste, jeg tager, er... Jeg har faktisk ikke glemt, hvad for nogle ting, jeg har. Hvad er det her? Jeg tror, jeg tager noget af det her. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad det her er, men lad os tage noget af det. Så lad os klippe den op. Okay. Lad os se, hvad det her er. Åh, det er sådan paljetglimmer-agtigt. Det er sådan... Jeg føler lidt, det er en mellemting af paljetter og glimmer. Men lad os putte noget af det i. What? Det er flot! Ej, hvor slim. Den bliver seriøst mega glimrende. Prøv lige at se, hvor flot den er. Det næste, jeg tager, er... Det her, tror jeg. Jeg faktisk ved overhovedet ikke, hvad det her er. Så lad os tage det. Lad os se, hvad det her er. Nå! Det er sådan noget, jeg brugte det også i en af mine andre videoer. Hold op. Hvor jeg lavede en, sådan nogle julekugler. Og sådan nogle julekugleslim. Og den her gang har jeg så også puttet det i. Og wow, det er flot. Og den bliver seriøst mega flot. Så lad os gå videre til det næste. Så den her gang tager jeg bare den her. Det her, det er i hvert fald foam beads. Så lad os få det i. Okay. Nu klipper man i sådan en her. Wow, det røg lige ud over det hele. Nej, nej, nej. Okay, der kom ikke så mange i. Det røg ret meget ud over det hele, men det er i hvert fald virkelig flot. Det næste, jeg tager, er den her. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det her er. Okay, den her gang tror jeg, jeg vil klippe den her tut af. Okay, det var ikke en god idé. Det røg... Der var ret mange, hvor mine foam beads, de røg ud, men lad os se, om det er det, jeg tror, det er. Jeg tror nemlig, det er sprinkles. Det var sprinkles. Ej, hvor slim bliver seriøst bare flottere og flottere. Der er sygt meget pynt i. Så lad os gå videre til den næste. Okay, så jeg vælger den her. Og jeg ved godt, hvad det her er. Det er nemlig unicorn skin. Jo, det er det. Wow, der er meget. Jeg vidste slet ikke, jeg havde puttet så meget i. Og det er vildt flot. Jeg har blandet en hel masse forskellige slags unicorn skin. Og det er blevet vildt flot. Og nu er vi så kommet til den sidste ballon. Så lad os da få den åbnet. Og det er flere foam beads. Så nu var slim altså færdig, og prøv lige at se alt det her pynt der på. Det ser jo vildt flot. Så nu tænker jeg egentlig bare, at vi skal i gang med at lege med den. Jeg synes, det var vildt sjovt at putte alt det her i. Prøv at se, hvor meget forskelligt der er i. Så lad os bare komme i gang med at lege med den.
Og ja, det var så egentlig bare den sidste video i 2019. Og der kommer selvfølgelig en hel masse i 2020, så glæder jeg. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!